Jeg hedder Hans Christian. Jeg kommer ned fra restaurant Østergade 1 i Randers, hvor jeg er udlært som kok, og nu er jeg dernede som souschef. Jeg vil fortælle lidt om mit liv, hvad jeg er gået igennem, hvordan jeg er kommet til der, hvor jeg er nu. Allerførst så startede jeg på efterskole efter min 9. klasse i folkeskolen. Så kom jeg til et stoppunkt i mit liv, hvor jeg blev nødt til at stoppe på efterskolen. Og så fandt jeg en flyers med en Randers Produktionshøjskole, hvor man kunne komme derop, og så man kunne blive der, indtil at man fandt ud af, hvad man vil med livet. Og så tog jeg derop med min mor og far og besøgte dem. Og der så jeg så, at de heldigvis havde et køkken, hvor det fandt min interesse. Den person, jeg var, da jeg kom op på Randers Produktionsskole, der var jeg en meget stille, generet ung mand i folkeskolen. Og det der var jeg ikke rigtig den, der larmede. Det var ham, måske ham, der sad mest bagest i klassen. Det har nok bare sat sit præg på den person, jeg er i dag. Da jeg kom op på produktionsskolen, der var der jo nye mennesker, man skulle lære at kende. Og jeg har altid haft ikke et problem med nye mennesker, men det har altid været lidt tilbageholdende for nye mennesker. Og der holdt jeg mig nok mest til læreren, fordi det var nok bare det var hende, der bestemte det. Og så man fik altid ros af lærerne, hvis man havde lavet noget godt. Og hvis man lavede noget lort op på skolen, så fik man det selvfølgelig også at vide. Jeg havde et lidt bedre forhold til lærerne deroppe, alle lærerne på skolen. Det var lidt mere, de tog måske en lidt mere seriøst. Og det var måske, det satte jeg meget, meget pris på. Fordi det var ældre folk, der syntes, at hold da kæft, ham der, han er dygtig, han kan et eller andet. Vejledningen op på skolen, det var Jytte, der stod for det. Og hende var jeg også nede og snakke med rigtig meget om, hvad jeg gerne ville efter produktionsskolen. Fordi det vidste jeg jo ikke på nuværende tidspunkt. På produktionsskolen, der havde jeg nogle timer ved siden af, hvor jeg kunne tage fri, så jeg kunne ned og få timer ned på VUC. Jeg er ikke blevet testet ordblind, men jeg er blevet testet svært vanskeligt, for eksempel ved at lære ting. Jeg skal have tingene flere gange ind, end flere andre mennesker skal have det. Og så kom jeg så ned på VUC og tog matematikuddannelsen dernede, fik en lidt højere karakter, end jeg gjorde i folkeskolen. Og det gav mig nok også et puff videre, fordi jeg kom ud med en OK karakter, hvor det var bedre end folkeskolen, hvor jeg tænkte, det her, det kan jeg egentlig godt, det her. Hvorfor at jeg ikke har givet mig selv den mere? Hvorfor jeg ikke har gjort det før? Men det er jo nok fordi, at i folkeskolen, der var der de der, der var knaldhamrende dygtige, hvor jeg måske var helt bagerst, hvor jeg bare, jeg gad godt lære noget, men jeg kunne ikke, fordi der var altid de der dygtige nogen, som tog føringen. Og så tænkte jeg, så er det jo lidt lige meget med mig. Men nede på VUC, der følte jeg mig som en af de bedste i klassen, og det følte jeg måske også, at Randers Produktionsskole lige har givet mig mere til at lære mig, at du kan godt, selvom du er ikke et nul, som du tror, du er. Du kan mere end det, og du er det, du er. Altså, du er god som den, du er. Du skal bare åbne dig selv. Åbne dig selv, og så vise verden, at du godt kan, selvom du ikke tror på det. Men Lene, hun var en rigtig god lærer for mig deroppe. Hun skubbede mig videre i min proces i, hvad jeg gerne vil være. Skubbede mig ned på Østergade 1. Hun spurgte, om jeg kunne tænke mig at komme ned i praktik dernede. Og jeg synes, det var virkelig, virkelig, virkelig fedt. Så lige pludselig så var deres nuværende elev færdig dernede. Ja, så var det, han spurgte mig, om det havde min interesse at komme hernede. Menneskerne nede, det var simpelthen bare, det var guld værd for mig. Og de var, ja, jeg tror ikke, jeg kunne finde andre steder i hele verden, hvor jeg hellere vil være end der. Og så sagde jeg så ja. Jeg tog mit første skoleforløb, inden at jeg sagde ja til at komme ned på Restaurant Vestergade i lære. Så tog jeg på, jeg kom på anden skoleforløb. Og det endte jo på det tidspunkt med, at det var rigtig, rigtig godt, det jeg havde lavet. Jeg sluttede af med en karakter på 12. Efter 10 uger nede på skolen, så ryger man tilbage igen til sin mester på sin arbejdsplads. Og man har 3 forløb som kok. Første hovedforløb, andet og tredje hovedforløb. Tredje hovedforløb, det er kun 7 uger, hvor man slutter af med det. Og hvor man forhåbentlig går op med en og laver en fin eksamen og bliver svend. Og jeg slutter af med i køkkenet og skal lave en hovedret og en dessert, hvor jeg er rimelig, rimelig godt tilfreds med mit resultat. Dagen efter skal vi op og have vores bevis. Den, der har ydet det bedste i klassen, den, som har været mest engageret, den, som har sat mest i spil, hvor det hedder Hors Flidspræmie, hvor at, jeg så bliver råbt op, og så hvor jeg kommer op og får den præmie, hvor at, jeg slet ikke har regnet med noget overhovedet, og hvor at, jeg bliver rigtig, rigtig rørt samtidig, jeg bliver overrasket.
det var den tredje hovedforløb, jeg var på, det var nok det bedste forløb, jeg har været på som kok. Og det, jeg vil tænke allermest tilbage på i min uddannelse. Og så, da jeg var sådan en måned fra at være færdig, så var René og Ruben, de finder ud af, at de kunne godt tænke sig en kok dernede. Så får jeg tilbudt en kokkestilling. Til sidst, så kan jeg så kalde mig selv for souschef nede på Restaurant Vestergade. Og ja, jeg arbejder stadig nede, og jeg er så super, super glad for at være dernede stadig. Det, hvor jeg er i dag, det er lidt mere selvsikker. Og som sagt, det har nok at gøre med, at man er moden til det, man laver. Jeg tør at tage hånd om nogle ting, som jeg ikke rigtig ved noget om, men springer ud i det alligevel. Jeg vil gerne blive en bedre kok i dag, end jeg har været før. Jeg vil gerne lære mere. Man lærer mere, når man er udlært, end når man står i lære. Det er først efter, man er blevet udlært, man begynder at lære ting.